Den scene her, den har haft kæmpe store internationale og danske stjerner gennem de sidste mange årtier, og 2010 bliver overhovedet ikke anderledes. Vi har simpelthen lavet et kæmpe koncertprogram, som vi glæder os til at få banket ud over koncertpladsen. Man kan allerede svagt høre bassen, den allerede nu er ved at varme op, så det bliver rigtig godt. Og der kan jo være, til nogle af de store koncertaftener har der jo stået 7-9.000 mennesker og festet herude på pladsen. Og vi håber selvfølgelig, at det bliver det samme igen i år. Nogle af de navne, der kommer og spiller til vores fredagsfester, det er blandt andet Brian Rice, det er Peter og de andre kopier, Sko og Torp vender tilbage. Og vi får så men også besøg af Back in Black. De spiller AC/DC covermusik, og sidste år der væltede de parken i en kæmpe fest, og det håber vi naturligvis sker igen i år. Vi får også besøg af Mike Tramp and the Rock and Roll Circus. Vi får besøg af Thomas Budensjøen. Og der kommer også noget af dance, og når vi får besøg af DJ Morten Hampenberg, Alexander Brown og Jeppe med deres skub til taget hit, og hvad de ellers har at gemme i godteposen. Og når vi nu er inden for dance, så havde vi sidste år besøg af DJ Sash, 90'ernes store konge, som holdt en kæmpe fest, og det var helt fantastisk. Så han kommer naturligvis igen i år, og der gør vi festen endnu større. Og så får vi også besøg af Michael Learns to Rock, og de herren, vi kunne ikke få U2 til at komme og spille, fordi de er i Herning. Så i stedet for så har vi fået de næstbedste, det er selvfølgelig de herren, som kommer og spiller. Så det er nogle af navnene, som vi kan glæde jer til vores fredagsfestkoncerter.